altså pansen smider mig altid væk, fordi jeg bedste står ude på gaden og bedste efter mønt, du ved. Så jeg vil gerne have en telefon, der ikke kan spores, der ikke kan gå i stykker, og som stadigvæk kan ringe til satellitterne og alt sådan noget. Og jeg har mange syge bøger her. Kan du anbefale nogle bøger? Alt muligt med at lave penge, folk der bliver skudt, sådan nogle syge ting. Jeg er en rapper, der er bedst efter indflydelse. Nogen kalder mig den danske Greta Thunberg, den danske Malcolm X, fordi jeg har meget budskaber i mine tekster, du ved. Altså det handler både om penge og damer, men også om, at regeringen er helt fucked. Så hvis jeg kan læse, få noget info, så kan mine tekster blive syre. Jeg har rappet meget om biler og kondisko, og jeg tænker bare, at det kunne være syre i 2020, du ved. Hvis jeg skal lave de fucking penge, og flip manuskriptet og rap om Berlusconi eller sådan noget. Tror du, alle politikere er korrupte? Altså, er helt fucked? Verden er helt fucked? God damn! Arbejder du her? Nå, okay, det er bare min datter Destiny skal have en taske og sådan noget, så jeg vidste ikke lige, om de er for store, du ved. Hun er sådan der 7 år. Så godt være, hun mere skal have sådan en lille en her, ikke? Nej, det er det. Sidste år under børnefødselsdag, så kom jeg til at bruge pengene på noget lydudstyr, ikke? Og så i år tænker jeg, i år der giver jeg hende en fucking gave. Hvad giver man til sådan en 7-årig? Altså, de kan jo ikke få fyrværkeri endnu, og de kan ikke forstå gangsterrap. Hvis du havde kassen, du ved, hvis du var syg rig, så ville jeg måske have 1000 kroner for at rappe en sang. Men fordi det er dig, så kan du få det for 40 kroner eller sådan. Er du god til at rap? Jeg gør det ikke, så jeg gør lige rap. Okay. Så kunne man, hvad fanden skal jeg rappe om? Jeg har rappet om bøger og... Jo, jeg står sammen med min mand, du ved. Han har fucket sin tand. Han er en sultan. Han er fucking rig. Han har en nice pige, du ved. Han er en G. Han børster blokken af. Han holder det ned til dommedag. Og han er fucking... Han drikker sprut. Eller jeg ved ikke. Det sidste skal jeg lige skrive til. Så kunne omkvædet være noget med, at... Blokken var kold eller et eller andet. Jeg har det også sådan lidt... Jeg overvejer at blive politisk og blive den danske Malcolm X, du ved. Men mest af alt vil jeg bare lave de fucking penge, du ved. Jeg vil gerne lave penge, men jeg gider for det mest ikke at arbejde. Så jeg har det sådan, måske kan jeg cykle rundt op i Nordsjælland og lave nogle af de der gamle enker, du ved. Yo players, hvad så? Kan I lige rap, eller hvad? 100%.